Så vil jeg gerne byde jer alle sammen velkommen her i Søndersalm forsamlingshus. Og velkommen på Badehotellet Solglimt. Hvor er det dejligt at se, at der er så mange mennesker, der er mødt frem. Og så har jeg godt set, at I ikke er herinde nu, men vi vil gerne give en speciel tak til Erik og Christine for al den service og rigtig godt samarbejde, vi har haft i år. Og så vil jeg lige fortælle lidt om, hvad der sker her på Badehotellet. Fru Kras, hun ejer, og hun lever rigtig godt op til sit navn. Men hun har noget personale, som hun ikke så godt synes om. Og måske er de heller ikke sådan helt, hvordan standard den skal være. Men vi har en rigtig frisk stuepige, hun hedder Lene. Så har vi en lidt doven, træt og tissetrængende portier, han hedder Karl. En kokkepige, og hun er en rigtig jyde med spids albuer. Der kommer mange andre på Badehotellet. Og der kommer blandt andet genfærd, politiet og gæster. Men det er ikke sikkert, at de har til hensigt at holde ferie alle sammen. Men jeg håber virkelig, I vil nyde, hvad vi har knoklet med i de sidste 3-4 måneder. Om vi sover? Nej, du kan tro nej. Her sover vi end vores tid væk. Ja, madammen hun er skrab, kan du tro. Hun skal nok sørge for at sætte mig i sving. Ah, for mit vedkommende. Ah, har hænderen fuld i tjekkene. Ja, de spadegæster, de tager spil med godt fra. Det må være hot at gå i røje. Hvad for noget? Har de taget telefonen? Jamen, det var da nødt til. Nej. Det er dem, jeg snakker til. Ja, det er madammen. Hun er lige kommet. Det var da nødt til. Kimme. Her var jo ingen. Og mig titulerer de for madammen. Det er da vel nok en køn optræden. Hvor er det? Ja, det ved jeg da ikke. Så langt er ikke kommet i mine betragtninger endnu. Det er jo en skandale. Jeg har faktisk en telefon, dame. Og passer cyklene. Så kunne det faktisk være, at du skulle til at passe det her lidt bedre. Badehotellet Solglimt. Det er indehaveren, de taler med. Ja, undskyld. Det var vores kokkepige, de talte med i telefonen før. Og det har man for at gøre en tjeneste. Ja, det skal spilgame aldrig ske igen. Det skal jeg nok sørge for. Og fester til cyklene. Og så kan der ikke kigge lige så tosset, da I vil. Hvem var det, de sagde, jeg talte med? Kære Greve Rosenfjerde. Først må de da meget undskylde den dårlige telefonbetjening. Det var vores kokkepige, de ved, ja, du talte med. Nu skal jeg lige se, om der er et ledigt værelse til jer. Et øjeblik, her Greve. En greve. Hallo? Jo, ja. Vi har lige det sidste værelse. De skal være meget velkommen. De skal være meget velkommen til at komme her på Badehotellet. Det er mig en ære at byde dem velkommen. Farvel, her greve. Ægte greve. I du milde. Det har vi da nu aldrig prøvet før. Hvordan må det dog skal gå?
med det sådan et forfærdeligt personale, jeg har mig her i år. Og så med sådan et fint klientel. En direktør. En godsejer. En filmproducent. Og en gårdejer. Ja, den sidste ved man selvfølgelig ikke ret meget om. Det kan jo være, det er ham med de sidste 20 tønder land. Lene, det var da øjeblikkelig i gang på nummer 7. Der kommer en kræve og en grevinde. Åh, vi stiger rigtig nok op ad rangstien, skal jeg love for. På nummer 3, der bor der en rigtig god sejrinde. Og man begriber det. Hvordan mener de? Ja, altså hun ligner da mest af alt den indeklemt husmandskone. Det skal de ikke gå så højt op i. Se nu at komme i gang på nummer 7, som jeg har bedt dig om. Jeg må ud og tale med kokkepigen op menuen. Jeg må ud og tale med kokkepigen op menuen. Åh, du gose, spørg på hun ikke. Brækker tungen det fat i fornem greb. Hele mænd! Der kommer en vaskeægte filminstruktør! Archibald Clemmensen hedder han! Ej, og jeg har altid drømt om at komme til filmen! Gud, ham og jeg lagde med! Ja, har faktisk fået at vide, at jeg har talent for den slags. Jeg var med i Dilettanten inde i Valby. Ja, det var et stykke med ramachan, jeg siger jeg. Om en københavnerpige, der sad fluer i hovedet på mændene. Ja, det var noget med ben og sådan noget. Det var skideskilt. Ja, jeg tror faktisk, jeg kunne være lige så god til det der med filmen. Hvad er det, jeg gør rent, min lille blomst? Du behøver altså ikke at smiske sådan, Carl. Der er sket noget. Jeg tror alligevel ikke, jeg vil have en sølle på tje som dig. Jo, der er nok en, der ikke nok skifte mening der, hva'? For lige en aften, der var du sgu ikke bange for spøgelser. Der var du da varm nok, din mokke. Der er sket noget, der forandrer sagen. Ja. Du kan simpelthen være god nok, Carl. Men altså, man skal jo ikke stå sin egen lykke i vejen. Det kan du da nok forstå. Nej. Gud kan jeg ikke forstå det. Hvorfor skulle vi to ikke kunne blive lykkelige? Vi har da arbejdet væk to, så kan det vel nok dreje rundt. Ja, det vil jeg slet ikke diskutere med dig. Jeg kan bare sige, at nu stiler jeg højere. Højere? Hvordan skal det forstås? Der kommer en filminstruktør og taler med mig her i eftermiddag. Og jeg skal naturligvis se min figur. Ja, den er god nok, det kan jeg fortælle. Du har nødig at udpensle noget, ikke? Bare blande dig udenom, lille mister 0. Altså, det er rigtigt nok, at der kommer en filminstruktør, fordi jeg har da selv skrevet en bog. Men jeg vidste ikke, det var for at tale med dig. Der er meget, du ikke ved, Carl. Havde du virkelig forestillet dig, at jeg skulle gå her og gøre rent resten af min tid? Ja, jeg havde regnet med, at... Ja, du kan du godt droppe. Slå det ud af hovedet, fordi jeg agter og skal til filmen. Jeg vil være filmdiva. Hvad for noget? Vil du være en filmdiva? Altså, diva, Carl. Det hedder diva. Ikke diva. Altså, du burde virkelig udvide din horisont. Bare en lille smule. Hvad for noget? Er de her endnu? Bad jeg ikke dem om at gøre rent på nummer 7? Omgående! Ja, jo, ganske vist. Men så meget haster det der vel heller ikke. Jeg skal da godt nok love, for jeg har været heldig med pigeren til denne sæson. Den er københavnerpige,
Hun har da ikke andet end fjant og fjæres i hovedet. Og vor kokkepige, hun er så jysk og bagklog, at jeg intet har skulle have sagt. Er hun jysk? Jeg kan da vel ikke gøre for, hun er jysk. Hun kan da lade mig tage telefonen. Telefonen? Ja, telefonen. De var her jo som sædvanligt, ikke? Jeg er lige ude i sådan et kort øjeblik. Du er sådan på naturens vegne. Det skal man vel have lov til. Jo. Så kunne de da få en anden til at tage telefonen. De kunne da spørge mig. Men jeg kunne spille med ikke finde dem, og det har de. Det er godt ved dem. Men hvem var det, der ringede? Jamen, det er jo forfærdeligt. For det var da en greve og en grevinde Rosenbjerg. Så står det skrækkelige menneske og siger, ja, i telefonen. Nå, jeg kom da heldigvis og fik jeg afværget skandalen. Og jeg har givet greven nummer 7. Nummer 7? Jamen, det har jeg da allerede, booket til filminstruktør Archibald Clemmensen. Hvad? Ja. Hvor står det? Det navn, det står lige der. Det må de godt nok meget undskylde, og det er meget uheldigt. Jeg skulle lige til at skrive nummer 7, da jeg måtte ud. Nej. Hvad skal vi nu spørge? Det er da også utåligt. Det aldrig kan gå mere end 5 minutter, uden der er noget, der går i fisk. Jamen, jeg er altså nødt til at skue på det lille hus. Ja, tak. De har ikke nødt til at udpasse deres udflugt alt for mig. Hvad skal vi nu stille op? Ja, yeah. Vi bliver nok nødt til at skille instruktøren. Skille instruktøren? Det er da hverken et skilsmissebureau, det her. Vi kan hverken vi eller folk skille folk her. Der kommer en gårdejer. Der kommer en gårdejer. Lilleøje. Lilleøje. Hvad er det for et mærkeligt navn? Hvor kommer han fra? Lilleøje. Det må være op for at vendsyssel et sted. Han kan få det lille gavlværelse. Han er sikkert ikke for godt valgt. Nej, ja. Så får vi i hvert fald et enkeltværelse mere, men det er jo ikke nok. Så ved jeg ikke, om vi skal skille instruktøren eller grevens. Grevens? Det vil være forfærdeligt. Jamen, så tager vi filminstruktøren. Han er nok alligevel også bare for at filme. Må jeg være fri for den slags udtalelser? Jeg stiler efter et hotel i topklasse, og så må jeg da fordre, at mit personale lever op til denne standard. Lad mig se. Det er sidste gang, at de laver sådan en fadasse. Ja, lad os da håbe det. Nå, nu tror jeg, at spille med her en lille imprøjt. Den blev sgu lidt højvind i aftes. Og de siger jo, at den, der sover, synder ikke, så det må jo være godt tease for driv. For den glående syge. Her er godt nok varmt. Her er vi blevet stegt. Men Karoline, hun sagde, at jeg skulle tage godt med tøv på, når jeg skulle ud og ræs. Men hver dag, der sølvbolle vidt en fin familie, så jeg måtte stramme mig an. Hold da op. Det var da godt nok et mærkeligt sted, Karoline, hun har fundet til mig. Nå, men der er nok ikke vand, der er den at få. Det var mystisk. Jeg synes slet ikke, at jeg har set nogen her. Hold op. Der var godt nok ikke meget tøj på der. I min unge dag, så skulle en god væver til at lave sådan en badedragt på 3 dage. Nu en dag, så kan en silkeorm lave på en søndag eftermiddag. Det med. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Goddag.
Ja, hold lige, så kan du hjælpe mig med olie og lære at tøve her. Her er vi blevet stegt. Er de sikre på, at de er kommet det rigtige sted hen? Det rigtige sted hen? Hvor skal Elsa tage hen? Tror de ikke, det var Nordpolen? Ja, det kan som enden godt være, mit bitte pige. Hold det først. Her er vi blevet stegt her. Ja. Prøv at høre. Godt med omløb i pæren, har lille det. Sidst jeg rejste med tog, der var en dampmaskine, der trak os. Nu den også hedder Intercity-tog. Ja, verden er blevet helt tumpe. Ja, vi er med hester med vogn. Der nøg vi det hele, den gav om. Nu den også jeg og folk hos dig, er det alt muligt. Men hvad er jeg, de er der? Kan de fortælle mig det? Nej, det ved jeg virkelig ikke, men hvor kommer de egentlig fra? Ja, jeg skal vente bare fra Vendsyssel. Vendsyssel? Er det i Danmark? Nå ja, det er deroppe på Mors. Hold op. Jeg kan høre, at du har fået noget, de lærte om i skolen. Da jeg gik i skole, hvad anden da? Der har vi jo regning, skrivning, dansk og historie, ja. Nogle dag så har de klassens team og alt muligt andet bøvlig. Og i orientering. Kan de fortælle mig, hvad de får orientering i? Nej, det ved jeg ikke. Nej, det er nemlig aldrig nogen, der kan svare mig på det endnu. Ja, du vil købe en havner. Herren, det er. De plejer at give vældig godt omløb i pæren, hva? Ja, bemærk. Vi har kun fur på hjernen. Men det er jo rigtigt, det er jo kraftfur. Ja, Karoline, hun har bestilt et kammer til mig her, går ud fra. Ja, lad mig se. Grav Rosenfjord. Ja, det kan simpelthen godt være, men der er godt nok ingen fjerde på. Okay. Filminstruktør. Så må jeg nok hellere være greve, da. Det kunne jeg bare gå med. Går jeg Mads Lederøg. Det er helt rigtigt. Du er slet ikke så tosset endda. Hvad del? Ligger du der og snorker? Snorker? Ja, Karoline, hun siger godt nok, at jeg snorker. Men hvad høvlyst er? Jamen, spil mig lige en brød. Kan du da ikke se, at jeg har kunder? Goddag. Hvad kunne vi være på tjeneste med? Hvor kom du fra? Er du kommet op med elevatoren, eller hvad? Altså, jeg har ordnet det med den her, så hvis du nu kunne ordne resten, ikke? Nu må du vel snart være vågen. Det var sgu da svært, så knips du blev. Kan du nære dig? Der er en møg bagpong og smæk der. Så skal du sige, Karolines, der er lige så stor som låg på en grugkædel. Men det er jo helt umuligt at ramme sine ord. Nu skal jeg vise dig op. Jeg kan se, det er værelse nummer 1. Nummer 1, det var da mortelig fint. Ja. Er det det, der er tals med das? Det er humor, det kan jeg høre. Ja, det er da vist også det eneste, du kan høre. Kom her, det er den vej. Det er nu et dejligt hotel, det her. Hvor pokker kommer alle de skøre kællinger fra? Når nu vi har så mange søde piger. Der er for mange skilde piger i Danmark. Jeg kan ikke nå at kysse en der. Hvad laver? Jamen jeg er da lige ved at tjekke det hele efter, så alt kan være under kontrol. Hvad er nemlig vågen, skal jeg sige? Ja, det var sandelig rart at høre det. Goddag. Hvem har vi æren at tage an med? Archibald Clemmensen. Jeg har bestilt et værelse. Ja, der forsværmer mig noget. Ja, det håber jeg da. For det var jo dem, jeg talte med. Ja, her kan jeg se det. De skal have et værelse nummer 3 og værelse nummer 9. Jeg har da kun bestilt et dobbeltværelse. Jeg forstod det for dem, at de havde dem med. Er det virkelig deres fru? Wow, må jeg nok sige, de har rigtig nok smag. Hvad er det, de siger, menneske? Jamen, er det noget galt?
Altså, for mit vedkommende, så er det jo mindst som et komplement. Hun ser jo så smuk og ungdomlig ud. Ja, i forhold til gemalen. Jeg har bestilt et enkelt værelse, og det ønsker jeg. Beklager, vi har ikke flere dobbeltværelser. Der står her, at det skal være værelse nummer 3 og værelse nummer 9. Det er sidste gang. Det er sidste gang, jeg sætter mine ben på det der elendige hotel. Jeg er så dybt ulykkelig over det. Portieren må have sovet. Han laver måske ikke andet. Jo, jo. Indimellem så gør jeg et rigtig hedderligt forsøg på at vågne. Vi skal i hvert fald ikke regne med, at vi bliver mere end i nat. Nå, herreskabet skal måske til Mallorca. Hvad rager det dog dem? Kan vi få bragt vores bagage op? Ja, for gerne. Nu skal jeg ringe på drageren. Er manden skør, eller hvad? Han må da være skør. Han ringer på drageren, og så bringer han selv kufferen op. Jeg har så frygtelig ked af det. Nu kan det spille, galt, hvis N.A. kan få en ordentlig medhjælp i køkkenet, så er skrevet. Det ålehoved, de har brækket mig på alt. Han kan sgu hverken kende forsket på en kartoffel eller en musling. Jeg er faktisk temmelig ærlig, at de ved det. Det er sandelig et livligt sted, vi er kommet. Ja, det må man sige. Det var lige så hun spruttede. Jeg havde så frygtelig ked af. Det er ikke til at få et ordentligt personale her. Altså. Jeg bliver her ikke en dag mere, end jeg er pisket til. Er der jo et skørt sted, det her? Hvor man Karl blevet af? Hvad er kommet? Han er ikke sover, så er han nok ude at tisse. Han laver en af de to ting. Har de husket at skrive, at jeg skal vækkes i morgen tidlig kl. 7? Hvad nummer var det? Hvad har han så nummer 9? Gud, de er den der kendte filminstruktører. Ja, det er mig. Nej, er det ikke bare spændende job at have? Jeg gad altså godt at komme til filmen. Hvis nu de får brug for hjælp eller noget, en rolle i statist, eller, altså jeg kan også starte med en birolle. Jeg kan jo ikke forvente så at blive et film. De er altså lige med det samme. Unge dame, jeg har ferie, og jeg ønsker jo ikke et eneste ord om film. Har de husket at skrive, at det skal vækkes i morgen tidlig kl. 7? Ja, undskyld. Ja, det er noteret. Men når nu deres ferie er færdig, kunne de så ikke tænke lidt på mig der? Det er ikke tid til, for så skal jeg jo arbejde. Ja, så. Der er sgu da næsten lige så kedeligt, som han går eller over fra Vindsyssel af. Nå. Men det skal nu ikke forhindre mig i at komme til filmen. Om så hele verden ramler og skifter helt kulør. Man må stampe i mig brødet med et knæppe fint humør. Der er nogen, der tager piller, og andre giver dem gas. Hvis ikke det er cirkus, må I kalde mig for mas. Jeg vil ikke gå og rode med komplekser og besvær. Jeg vil trille som en lærke og fløjte som en stær. Lad de sure have besvær, de elsker at have knas. Men hvis ikke det er cirkus, må I kalde mig for mas. Hvad er det for et opførsel, Sofie? Hvordan vil de have, at jeg skulle kunne forklare vores gæster, at det der er et førsteklasses hotel, når de bruger sådan en jargon? Ja, de må også undskylde. Jeg blev bare så flindrende ej. Er det ikke doskerpan, de har sendt mig på halsen? Det var jo den eneste, jeg kunne få, Sofie. Ja, så havde vi været bedre tjent med at være foruden.
Se nu, om ikke det kan gå så gnidningsløst som muligt, Sofie. Oh, jeg skal gøre mit bedste. Jeg lover inden for noget. Nå, hvad skal de have æde? Æde? Jamen Sofie, her æder de det ikke. De spiser. Det er det noble mennesker. Alle sammen. Åh, oh, hvad er hun lige glad med om? De har fået Nobelprisen. De æder mig ud af hus. De har en anden ting på end at gå i wire æde. Hvad er for en opførsel, Sofie? Men nu når vi taler om middagen, så vil jeg gerne have, at de serverer søtung og Rubensteinkage. Nå, så det har du tænkt dig? Ja, nu når vi får besøg af en rigtig greve og grevinde. Men jeg har tænkt, at vi skulle have kødrand med grønærter og ananasfromage. Ved de nu hvad? Det kan vi da ikke. Det er da ganske vist sommermad, men jævnt og borgerligt. Det kan vi ikke, Sofie. Det skal jeg godt nok love for, at vi kan. Og sådan bliver. Ja, for Sofie indregner med den, om jeg er med. Det er jo forfærdeligt. Hvad har jeg dog gjort for at få sådan et personale? Nej, jeg må ud og have et par hovedpinetabletter. Kan vide, hvad Carl han laver? Han er ikke kommet endnu. God dag. God dag. Hans, her tager kokken og bor lidt ud. Du ved jo, der var optaget alle andre steder, Emmeline. Ja, telefonen den kimer dagen lang. Folk står i kø for at bo på badehotel Solglimt. Ja, folk er sandt ikke fortrinsfulde. Så, vi må tage det, som det er. God dag. Er det angående værelser? For alt desværre optaget. Jeg har bestemt Høge Greve Rosenfjær. Kære greve og grevinde. Det er mig en ære at byde dem velkommen til mit agtværdige hotel. Tak. Portier, vil de være fældig at ledsage greven og grevinden op på deres værelser? Ja, hvad nummer? Hvad det er nummer 7. Lige må jeg se der. Vi skal jo nødt have brugt en. Altså, det er ganske vist en frygtelig håndskrift, der skal der stå nummer 7. Jamen, vi skal være så venlige at følge med. Hvis herreskaberne vil være så venlige at følge med. Er utåligt. Bare fordi folk har en fin titel, så skal man ligge på maven for den. Men det skal blive løgn. Og jeg bliver berømt, filmdiva, så skal folk komme til at lægge på maven for mig, skal de. Og her dufter fint. Det er sandelig en anden atmosfære her hos de rige. Jeg vil også være rig. Jeg vil være det mest kendte filmdiva. Jeg spiller mig også, grevinde. Gud nej, det går da ikke i det her kluns her. Ej, Gud, hvor er den flot.
Jeg tror, min sanden, jeg vil vække optagt i sådan en. Ej, jeg tror, at spil mig, jeg prøver den. Ja. Så kan jeg altid sige, at jeg har lånt en kjole af en rigtig grevinde. Kommer nu. Gud, det må have kostet brunker. Ej, det må være lavet af ham derovre i Paris. Eller hvad det nu er, han hedder, ham der laver tøj til alle de fine. Ja, det er det, jeg siger. Det er de rige, der kan. Rigdom og berømmelse. Det er lige mig. Og Gud nej, det er ikke de her flade sutter. Var der ikke noget? Jo, hvor så? Gud, hvor er de nice. Jeg ved, om man kan holde balancen i sådan et par. Oh. Jo, jo. De ikke spørger mig godt nok dejligt at have på, ellers de sko. Nej. Nå. Ja, ja. Man skal vel også have noget i ansigtet. Hør, ferskentang. Ja, ja, det bruger de fine nu om stunder. Lad os se. Her. Ej, Gud, hun har også en par ryg. Nej, det må jeg prøve. Lad os se. Bedre selskaber. Så må de gerne komme med min aperitif, James. Det er skide skægt, det her. Det bliver skønt, når jeg sådan rigtig bliver kendt. Åh, for dem! Pardon, fru Gavine. Jeg har tog spillet med fejl i de døre her. Det er jo fandme ligesom hjemme i Karolina, hvad? Det er jo ikke kendt forskel på den der hønshus eller den der spiskammer. Det er helt i orden, min gode bundmand. Ja, en høne til middag kan jeg vel også gå an? Åh, ja. Så en hønskødsuppe, der med en trilbolle, som Karoline nu lavede der. Ja, det var... det smager godt. Nå, ja, hvad... Ja, hvad... Grevinden, ja, hvad får I sådan en tid, det går med? Ja, ja, og de sagde... Ja? De sagde, Mads Ledøje går her, ja. Det kan man se. Selv i de højere kredse, der kender man Mads Ledøje. Det er jo godt nok lige godt og troligt. Nå, jamen... At jorden er blevet, som skrevet står, tjener vores bedst, hvis de forstår. Hvor står det skrevet hen? Jeg mente da bestemt, at det var de højere luftlag, man skal befinde sig i. De højere luftlag? Nå! Grevinde, hun er måske flyveinteresseret. Ja. Min mand og jeg, greven, faktisk, har en smart sportsflyver, en Mercedes. En Mercedes? Hold op, jeg tror da kun, det er jo biler, de laver. Åh, der dummer jeg mig sgu ved. Nå, ja, jo, men nej, det er fordi, at greven han har fået lavet en aftale med fabrikken, og ja, det er jo sådan det, vi kalder et kulinarisk tilfælde. Kulinarisk?
Ja, er det sprogbrug? Det er de nok ikke vant til. Nej, kulinarisk, det er lige sat i forbindelse med det, der går edes. God mand. Edes. Hvad er det da for et ukontroversielt udtryk? Nej, nej, utro. Ej, ej, nu må grevinden have mig undskyldt. Det sprogbrug, det kan der hverken Karoline eller jeg. Nå. Hvor ligger så jeres residens henne? Residens? Ja, jeg er undskyld med et jævnt sprogbrug, men ja, hvordan skal jeg nu fortælle dig? Hjemme ved vores, det hedder stovhus, og ved jer fornem, det hedder nok en hovedbøvning eller slot. Ja, nå, jeg er grevende, jeg vil bo og skal på et slot. Hold op. Ja, ja. Sådan med tinder og tårne, sagde jeg. Ja, masser af tårne. Elsker tårne. Ja, hold op. Jamen, jeg har også nok en tårn, men det er sådan en letårn. Og dem kan jeg kun have i andre år. Det tøster jeg, det er rigeligt. Jamen, hvad laver I sådan ellers sådan nogle fine fornemme grevskaber? Altså, vi render rundt, for hun råber dagen langt hende, fru jeg mener, jamen, det er jo ikke til at være nogen steder, så hun råber. Nå, jamen, sådan kender jeg hende nu ikke, hende bestyreren her på hotellet. Der har jeg ikke set hende før. Jeg er først lige kommet. Jo, jo, men det er vi sådan set også, men vi kender stuepigen, ja. Sødeste lille pige, du. Rar og flink og omgængelig. Ja, men hende møder du jo nok. Nej, det tror jeg nogen, det er så sikkert. Fordi jeg er lige kommet, og så skal jeg nemlig til sølvbrølup i morgen. Men undskyld for styrelsen, Karvinde. Ja, ja. Moin. Ingen årsag. Nu tror jeg skulle javleje prinsessen på ære. Ej. Jeg ligger så dårligt i den her seng. Jeg er gul og blå over det hele. Ej, nu går den her lille komedie sgu ikke længere. Men der er nu ingen, der skal komme og sige, at jeg ikke har talent for skuespilleriet. Ja. Gud. Nej. Altså, hvis det er grevens, så er jeg leveret. Undskyld, fru grevinde. Jeg vidste ikke, at grevinden var på værelset. Det er jeg meget ked af. Ja, ja. Ingen Lunde. Frue. Jeg kom for at se efter stuepigen. Det er en rædsom tid, og hun er om sit arbejde. Det er ikke til at få et ordentligt personale her på hotellet. Altså, den unge pige har altså været her, ikke? De kan jo se, hun er tæppet af. Ja. Hun er faktisk rimelig hurtig omdrej af min vending. Og jeg fik faktisk en samtale med hende. Hun er både flink og rar. Ja, de tror ikke, det er dem, der lever lidt for godt op til deres navn, fru Kras. Måske, hvis de var lidt mere sådan omgængelige, så... Ja. Kunne det også være, at deres personale blev lidt længere? Så hun har altså været her. Undskyld, fru grevinde. Undskyld. Ja, alt i orden. Det havde hun spillet mig kort dag. Fortjent hun skulle. Hvad kan jeg sige? Ja, det er skønt at være grevinde. Men nu må jeg vist hellere få klædt om igen. Kom videre. Nej. Jeg tror at spille mig, der kommer nogen. Kom bare nærmere. Her fri banen. Tror du ikke, jeg skal blive på gangen og holde øje med, om der kommer nogen, så jeg kan advare dig? Jo, gør du det. Du kan altid udstøde lille fløjt, hvis nu der kommer nogen. Det er i orden. Ja. Nu er det spændende. Endelig tilsmiler lykken. Ja.
god nok. Det har været en lang og sej kamp. Det skal nok lykkes. Sig mig lige en gang. Og det er ikke ham, filminstruktøren. Og stod han ikke og så på nogle smykker? Kan jeg vide, om han skulle låne dem til sin næste film? Åh! Oh. Gud! Ej, hvor er den flot! Hvad? Tænk så, om man kunne være behængt med sådan nogen. Ja, ja. Nu er jeg spille mig en helt prinsesse. Hold da op. Så må de gerne komme. Vil de have sent serveret i dagligstuen? Nej, James, jeg tror, jeg tager den ude i, ude i haven. Ja, altså. Ej, det går sgu ikke, den her lille komedie her. Hvad så? Ej, ikke igen. Altså, kommer der aldrig herfra. Altså, puha. Sikke noget. Kødgræn med grønne ærter. Hvad giver du mig? Ja, det er heller ikke min livret. Men, Irmelin, nu er vi kommet herud, hvor ikke et øje vil tænke på at kigge efter os. De ved, vi har lagt os store og fine dyre manerer til, og derfor... Vi er fredet her. Og derfor er vi fredet her. Mænd vil kun søge på de store og på de dyre hoteller. Og derfor får de en lang næse. Det kan da godt være, men det er da kedeligt, der er en tangrestaurant. Ja, det er vist et rekreationshotel, det er. Ja, men altså, jeg tror, at jeg vil til at gøre mig klar til at komme i salen, så er der mulighed for, at jeg kan få sove ud for en gang skyld. Jeg går altså ud på toilettet. Ja, gør nu det, min ven. Det er da utroligt, så glemt det er gået. Ja, politiet er heller ikke, hvad politiet tager værd. Vi lever jo ikke på Sherlock Holmes' tid. Jeg må se klenodierne. Ej, hvor er de smukke. Nej, ej, det er dog for galt. Jeg har da udtrykkeligt forbudt Irmelin at gå med den store halskæde. Det er alt for farligt. Det er også for galt, at hun ikke kan adlyde mine ordre. Ja, kom ind. Undskyld, at jeg forstyrrer greven. Ja, okay. Jeg vil blot meddele, at der serveres kaffe i restaurationen om et øjeblik. Ja, det var elskværdigt, Adam. Men grevinden er noget træt efter rejsen, så vi går til ro nu. Ja. Vi skulle også have haft søtogen til aftensmad. Men det er forfærdelige personale, jeg har. Kokkepigen, hun serverer kødrens skønt, jeg havde beordret søtogen. Hvad må greven dog ikke tænke? Ja, det var nu udmærket. Det skal de ikke være ked af. Middagen i morgen, den skal i hvert fald nok blive bedre. Så vil jeg ønske grevens en god og rolig nat. Mange tak. Så blev jeg da af med det sludder satol. Det er grufuldt, når mennesker er så selvudslættende. Hvem var det, der var herinde? Det var værtinden. Hun ville beklage, at vi havde fået kødrand. Det kan jeg sandelig godt forstå. Ja, men skidt med det. Men Irmelin, jeg har jo udtrykkeligt forbudt dig at gå med den store halskæde. Den er alt for let genkendelig. Jamen Peter, jeg havde da et og alt altid rettet med efter dig. Jamen, den er ikke i smykkeskrinet. Det var en dag i morges, det jeg tog min ørering på. Nej, den er væk. Det er jo da pokkers. Vi er så tæt ved målet. Jeg har aftalt med guldsmeden, han skal smelte guldet om i løbet af ugen. Du kan vel ikke have lagt den et eller andet sted? Peter, den var her altså i morges. Ja. Du kan få mit æresord på, at jeg kun har rørt det, som du har givet mig lov til. Den halskæde er mindst 1 million værd. Alene rubinen i den
er en formue. Hør, kan der have været nogen herinde? Ja, det ved jeg da ikke. Jo, du bliver hun er været tilbage. Du har ret. Da vi kom, der lå sengetæppet på sengen. Nu ligger det der. Jeg må omgående tale med hende. Gå du bare i seng. Jeg kan da umuligt sove på sådan en forskrækkelse. Så må du hvile dig. Det vil du også have godt af. Ja. Det var da en forfærdelig seng, det her. Jamen, Irmelin, det er jo kun for en nat eller to. Det er jo bagateller sammenlignet med, at halssmykket er væk. Godnat. Godnat. Jeg er dit genfærd, og du får ikke en rolig nat her på jorden, før du tilbageleverer, hvad du uretmæssigt har tilrettet dig. Jeg er dit genfærd, og jeg hjemsøger dig overalt. Op. Jeg tør ikke, hvis man igen forstår hun på gang, så hjælp mig nu! Trollen her er! Hjælp, det er et uhyre! Kalder hun mig for et uhyre? Jeg er faktisk kokkepige på det her skøre hotel, og jeg har haft en lang arbejdsdag, så nu lader han og natte ro. Kan sådan en grevinde forstå det? Nå, det er bare kokkepigen. Bare kokkepigen? Jeg er faktisk den vigtigste person her på hotellet. Det er da en hel samling gråædder, der har sat hinanden stævne. Hvad er vejen med grevinden? Jeg har set mit genfærd. Ja, det må have set forfærdeligt ud. Du må forestille sig alle. Hun sprang nu af skabet der og forsvandt ud af døren. Det kunne vel andet tænkes, at grevinden er sådan lidt kæfereret. Ja, jeg spørger bare. Så var der jo en helt naturlig forklaring. Må jeg være fritaget? Ja, så ved jeg endnu bedre. End at så skulle grave inden til at komme ned og hjælpe mig i køkkenet med alle de grovheder. Så vil du falde i en drømmeløs søvn. Jamen, jeg sov overhovedet ikke. Sov de ikke? Nej. Ej, det bliver da også mere og mere mystisk. Undskyld, men grevinden har jo ikke ringet. Ja, det er da en evighed siden. Ja, det tager sin tid, før han kommer ud af starthulleren. Jeg har haft for meget om øren, og jeg har måttet tjekke alt efter. Ja, ja. Du der er vågen, det er da en start. Du kan da heller ind sove om aften, når du sover hele dagen væk. Nå, men du kan da overtage det her. Du har måske set, at grevindens genfærd ude på gangen. Hun savner det. Nej, jeg har ikke set noget. Brænd så ud. Ja, det ligner nok grevinden, når det er hendes genfærd. Det kan du da bedrive. Din døsmer. Jeg tror nok, inde på nummer 14, der er der indlysert en læge. Så måske det kunne være gavnligt med sådan en beroligende elsprøjten. Ja, det er rigtigt. Ah, men han er lidt blim i kalasjen, ham lægen. Jeg skal ikke have nogen elsprøjtning. Få nu fat på min mand. Jeg skal se, om jeg kan finde greven. Han er vist nede i barn med et par læb og larver. Ja, så kan det da i hvert fald ikke være grevindens genfærd, hvis det var et par læb og larver. Hvor kan de sige sådan noget? Nå, ved du hvad? Nu kan jeg ikke gøre mere. Du må sove rigtig godt. Nej, det er jeg. Jeg tager ikke med alene. Man kan da ikke stå her hele natten. Du må altså ikke gå, før min mand her kommer. Du kan tage min havskål på stolen der. Kunne jeg måske godt? Ja! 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 Det klæder dig, damen! Nej, det går ikke. Jeg kan ikke bruge min tid med sådan noget tosseri. Vi mennesker, vi er nu engang sat i verden for at lave noget. End for at være en brydgenstand, da.
Hvad er der sket? Det er forfærdeligt, Peter! Jeg vil sige min genfærd. Ja, du skal hvad er det for noget vrøvl? Du skal end kigge over på mig og end hendes genfærd. Jeg er den skændbarlige virkelighed. Nå, men nu kunne du tage og overtage det her. Så er jeg hoppet ned i kassen og få noget ro. Godnat. Godnat. Må jeg så få en forklaring? Det er forfærdeligt, Peter. Jeg har set min genfærd. Jeg overlever det altså ikke. Du må have haft mareridt, Irmelin. Sådan en genfærd findes jo ikke. I vores oplyste tid ved vi jo, at overnaturlige væsener er fantasi. Peter, det var mig, og hun er halskæden på. Havde hun halskæden på? Hun sprang ud af skabet og forsvandt ud af døren. Der er noget mukkent ved det her. Ja, kom ind. Ja, god aften. God aften? Jeg har hørt grevinde, hun har råbt om hjælp. Ja, men jeg tror, vi klarer os. Jamen, der var skam inden ved dig med eftermiddags. Der var de skam helt anderledes ved den. Inde hos mig? Har det gulede billede været inde hos dig? Nej, jeg har aldrig set dem på mine øjne før. Jamen, husker de da ikke Mads Ledøje? Vi talte om, at jorden er blevet og tjener os bedst. Husker de ikke det? Nej, siger jeg jo. Ja, så sandt, som jeg står her. Så snakkede jeg med deres udtrykte billede. Og det var da ikke jo inden. Nej, det må have været. Peter, det må have været min genfærd. Og begynder I nu på det igen med det rådne genfærd? Genfærd? Ja, det er lidt mystisk. Det skal jeg jo ikke kunne sige, men jeg havde en tante engang. Og hver gang Jenny i familien er lavende tovlig, så viste hun sig ved nymorgen. Jeg har forsøgt at undersøge mange gange siden. Men nej. De begyndte at fortælle, hvad det var. Men der sker mere imellem himmel og jord. Men hvad vi forstår. Min gode Ledøje, nu skal vi ikke male fanden på væg. Nej, fanden render alle ånden udenom. Karolina er med, vi tilhører missionen. Nå, men inden de går her, Ledøje, kunne de ikke fortælle den dame, som de mente var grevinden? Havde hun en halskæde på? Ja, se nu skal jeg godt lige rense af jernkisten lidt. Jo, det havde hun da. Kunne I ikke beskrive den halskæde? Jo, det kan jeg da godt. Det var sådan en, der hang ned omkring halsen der, og så var jeg sådan to sture, og så blev jeg mindre og mindre, og så blev jeg jernstur her der. Peter, det er min halskæde, jeg besvimer! Hvad fæler den? Nu besvarm hun! Ja, tak. Så skal de her mange lige have en lille opstramme til. Det var elskværdigt, at man kiggede ind herlede, og men nu vil vi gerne være alene. Ja, jamen lad os gå være en anden gang, så skal jeg skam gerne komme og underholde. Tak, jeg tror, vi klarer os. Jamen, godnat. Ja, så kunne vi ikke håbe, der kommer fire gespenster ud. Godnat. Ja. Irmelin, kom nu til dig selv. Irmelin. Det er et forfærdeligt hotel, det her, Peter. Her sagde du, at vi kunne være i fred og ro. Ja, der er noget mukken ved det her. Jeg skal nok komme til bunds i det, Irmelin. Bæg du dig blot til at sove. Jamen, Peter, jeg tør ikke være alene. Jeg dør af skræk. Jamen, Irmelin, det gælder halskæden. Et af verdens kostbareste smykker. Jamen Peter, jeg tør ikke at være her alene. Du vil undersøge det i morgen. I morgen er det måske for sent, Irmelin. Jamen jeg dør af skræk. Alt det vrøvl. Godt, så går jeg i seng. Så må jeg se i morgen tidlig, hvad det hele er for noget. Tak, Peter. Tak. Nu er andet spor for til at komme det sølvmål op der. De, unge mand, kan de servere mænd om morgenmad, eller hvad? Nej, nu tøvs jeg at spille galt, men han står ret op og ned og sover igen. I min unge dag, der stod vi op klokken 4 om morgenen. Og vi arbejdede klokken 8 om aftenen. Og vi knoklede hjemme, og vi var dødtræt. Vi kunne ikke lave noget ballade eller lave noget skistreger der. Og det var jo 6 dage i ugen. Ham der, han er også træt. Det er spilgalt med nogen at arbejde. Hallo? Baghotel. Det er bagnymfen, de taler med. Det er muligt, at der kan blive et enkelt værelse, men situationen er temmelig uoverskuelig i øjeblikket.
Så hvis jeg må bede direktøren ringe tilbage, når jeg, når jeg har fået tjekket det hele efter. Hvad for noget? Er det ikke et værelse? Jamen hvorfor ringer de så og forstyrrer mig med under arbejde? Hvad? En gæst? Ja, vi har mange gæster. Vi har faktisk fuldt belagt i øjeblikket, og et genfærd har vi også. Så hvad mere kan vi forlange? Mads Ledøje. Det er med. Ja, Mads Ledøje, han står her umiddelbart nærheden. Om de må tale med ham? Ja, for min skyld ingen alarm, men hvorfor sagde de jo ikke det straks? Hvad? Kunne det ikke få et eneste ord indført? Som om jeg skulle være salgsmagsalig. Her, det er til gårdejeren. Er Karoline? Jeg ved da virkelig ikke, hvad der er sket inde her. Ja, goddag. Jamen goddag, bittebøn. Ja, ja. Og tillykke med sølvbrylluppet. Må jeg gratulere? Ja. Ja, nå, det er Karoline, der har ringt. Ja, jamen det skal jo selvfølgelig være den overraskelse, ja. Nå, jamen hun har nok helt sikkert været bekymret for mig der. Når jeg skulle tage toget der. Ja, jamen helt idiot er den. Nå, hej, hu, hej da. Jamen, vi ses til frokosten der. Tak fordi du ringt. Ja, morgen. Ja, morgen. Det var jo sølvbruden, der ringt. Ja, det tror jeg faktisk, at før nu er i samtalens løb, da. Ja, indtil da, så stod de ret op og ned og snork sov. Hvem, mig? Jeg sov aldrig. Det var da rigtig godt, den telefon, den ringte, altså jeg overhovedet ikke kunne komme i kontakt med den. Hvad kan vi ellers være behjælpen med? En limousine? Nej tak, af afholdsmand. Jeg prøver at gå af en behagelig spøg. Nej, en limousine, det er en meget, meget fornem bil. Og jeg troede, at de skulle have en taxa. Jeg skal først være det sølvbrølup til mig. Og indtil da, så skal jeg have noget morgenmad. Så er det inde i restauranten, hvis den her bliver så rar. Fordi jeg har altså ikke servering her ved skranken. Jeg skal ikke have noget kornflæsk, eller hvad det nu hedder, eller hvad I nu kalder. Jeg skal have en humpel rugbrød, som er vant det for hjemme i Karoline. Det forstår jeg. Jeg skal give ordre derinde til, at herren vil have et 4-pundsbrød. Haha, I er vist noget af en spredværs unge mand. Har de forresten snakket med grevinden? Hun har fået et eller andet hukommelsestab. Hun siger, der var spøgelser eller et eller andet inde ved hende. Hun kan ikke huske, at jeg var inde på hendes værelse. Det tror jeg sgu heller ikke, jeg har. Nej, jeg har hverken hørt eller set noget til gangen her i morgen. Nej. Nej, det kan jeg godt forstå. Du står jo ret op og ned og snakker over. Jeg tror sgu også, jeg er nødt til lige at forlade de hellige heller et øjeblik. Det har været udsat for lidt af hvert blandt de tovlige badegæster. Men det her, det er sgu alligevel det værste. Et forsvundet genfærd af en grevinde? Ja, det er altså ikke grevinden. Nej, genfærd. Genfærd? Kender du noget til det, Petersen? Nej, det gør jeg sgu heller ikke. Ja, det skulle sgu da lige være min svigermor for, og nu er jeg ikke spændt. Ja, rigtig, Petersen. Du har gået i en god skole. Vi må have sammenkaldt alle gæster og personale her på hotellet. Ja, ja. Naturligvis. Nu er den skrevet væk igen. Badehotellet sorten er her. Det kniber med at overskue situationen. Ja, ja, vi skal først have fundet igen, færd. Hvor er de nu, værd? Telefonen er ringet igen. Jeg måtte lige ud i det nødvendige ærende lige. Ja. Enten så er de ude i det nødvendige ærende, eller også så sover de. Tag det roligt. Se et roligt, jeg tager det. Dit utiske. Ja, vi kom i rent faktisk ikke længere angående genfærd. Er det mig, de hentyr til?
Nej, men bare det er så bare det. Så lader de ikke ulykker så længe. Jeg må have en samtale med alle her på hotellet, gæster og personale. Samtlige logerende her på hotellet skal bringes herned sammen med personalet. Vil de sørge for det? Jamen, er det noget alvorligt nu? Er det sket? Der vil ikke komme mere pest eller kolera eller sådan noget. Nej, men det gør det sikkert, hvis du ikke skynder dig net. Se nu at komme afsted. Det er ikke til at have personale her. Ha, det er sgu noget, det tyder på. Hvad skal dette her betyde? Alle på hotellet skal i forhør. I forhør? Er det tilladt at høre, hvad vi skal forhøre os for? Ja, det er det. Der er indgivet en anmeldelse om et forsvundet genfærd af en grevinde Rosenfjerg. Hvad er det for noget sludder? Jeg er grev Rosenfjerg, og jeg har ikke indgivet nogen anmeldelse. Nej, det har jeg sandelig heller ikke. At det her det er skøre hotel, det kommer der ikke politi ved. Nej, men det har jeg. Alle, der bor på mit hotel, har krav på en ordentlig behandling. Når der mangler noget her, så er der nødt til at overgive sagen til politiet. Ellers så kan mit hotel da så sandelig nærmest andet i miskredit. Ja, de kan delvist have ret. Men det, der drejer sig om et genfærd. Et genfærd er et okkult fænomen. Og den slags har politiet jo ikke en chance for at finde ud af. Småt slag, min herre. Petersen og jeg, vi opklager mange store sager. Ikke sandt, Petersen? Til og med skulle det dreje sig om et meget kostbar genfærd. Med en kostbar halskæde. Peter, jeg besvimer. Åh, Emil, kan du ikke vente et øjeblik? Fordi så rejser vi hjem nu, hvis jeg ellers skulle få lov at betale. Efter alt det her postyr, skulle man jo have sine penge tilbage. Ingen må forlade hotellet, før vi har løst mysteriet. Må jeg bede om grevens navn? Det kan de se i gæstebogen. Jeg skal høre det fra hans egen mund. Peter Rosenfjerg, greve. Bopæl. Kronborg Slot. Kronborg Slot? Hvor pokker ligger det, Peter? Åh ja, det er over ved Skamlingsbanken. Det er som sagt den bedste bank, vi har. Født. Hvad er det her for noget idioti? Er der noget idioti? Er de slet ikke født? Alt skal være i orden, inden vi går over til den endelige postyr. Ikke sandt, Petsen? 18.33. Jeg har aldrig været udsat for sådan et papirnusseri før. Hvor? Ja. Hvor er de født? Hvor Kronborg er slot, så hold dig inde med det vås. Er det noget vås, hvor greven han er født? Det må du skal snakke med dine forældre om. Den sag, det går væk politiet ved. Nå, grev inden. Ja, du kan vel se, at hun sløj. Ja, det berettig sgu da ikke, at hun ikke er født. Hun også så snart kan få at vide, hvad de grovtykkere skal have æde til middag. Æde? Det hedder at spise. Hvor mange gange skal jeg dog sige det? Vi står jo midt i en undersøgelse. Vi står da midt i en undersøgelse her. Kan du ikke se, på det tid er her, Sofie? Skal vi også være med? Skal de også være med? Æde! Nej, det er dog for galt. Ingen af vores gæster æder her. At de ved det. Ja, så kan jeg sgu ikke blive andet end ruskum snusk. Hold, vi bliver her. Vi skal også i forhør. Inden de bliver færdige med alt deres vrøvl, så er det jo midnat.
Det er en krænkelse af embedsmand i funktion. Pedersen, belæg denne her til, med håndjern ind til forhøret er forbi. Dette skal komme. Dette skal komme dem dyrt at stå. Husk, det er en greve. Ingen skal genere mig. For i gamle Danevang er vi alle lige. Hvad skal vi? Nå, men så kunne det være, at jeg kunne komme i gang. Hvad skal vi have at æde? Det sorterer under øvrigheden. Vil de bemærke det? Hvad? Det er ikke muligt, at alle os, som kom lidt sent, kan få at vide, hvad den sagen drejer sig om. Ja, må det ikke, det var en god idé. Det fremmer jo ikke ekspeditionen. Pedersen, noter, at vi vil have overbetaling for dette. Ifølge rapporten er der indgivet anmeldelse om et forsvundet genfærd. Hvad er det for noget idioti? Næste gang de åbner kæften uden at blive spurgt, så får de en af knippen her. Ja, jeg hedder knippen, men det kommer sgu ikke sagen ved. Det er genfærd. Det har jeg da set. Ja, det er rigtigt, Archibald. Vi mødte dig på gangen i fuld firespring. Og du forsøgte på at råbe grevinden op, men hun svarede ikke. Ja. Det kniber nok med at få i tale. Født! Ja, jeg ved da virkelig ikke, hvad det genfærd det hedder. Deres navn, selvfølgelig. Det kommer vel ikke sagen ved, at jeg skal nævne, at vi har set det genfærd. Det kommer i allerhøjeste grad sagen. Vi må følge proceduren. Så er jeg vist for at gænde alle ude af hulen. Nej, det er rigtigt. Der mangler gårdejeren. Han ser ned i restauranten. Jamen, så hent ham dog. Jamen, han er ved at spise et 4-pundsbrø. Nå, hvad hedder de så, unge dame? Louise Halberg. Hvad fanden går du nynner sådan for? Det er fordi, jeg kom til at tænke på, at det jo godt vi kun have de to enkeltværelser, ikke det dobbeltværelse, der blev bestilt. De er vel født? De er vel født? 24.12.45. 24.12. Jamen, det er juleaften. Sikke en julegodter! Ja, det er for skørt, det her! Jeg skal være villig til at overhøre den sidste bemærkning. For jeg regner med, at det inkluderer dem selv. Deres navn! Archibald Clemmensen. Archibald Petersen. Må du kan stave til det? De siger, at de har set det omtalte genfærd. Her er det sgu ikke. Jeg skulle være helt konfus. Født! 22.8.39. 22.8. Det er sgu da morsomt. Ja, hvad er det så morsomt med det? Jo, jeg har en tante, der er fødselsdag samme dag. Kommer deres tante nu denne sag ved? Det er jo skørt det her. Noter, at greven skal have tillidskraft for æreskrænkende bemærkninger. Tror greven måske, de er offentlige, de beskæftige skøre mennesker? Her, Archibald. Hvor så de det omtalte genfærd? Jeg kan da hente det, og så vise dem det. Hvad mener du, Pilsen? Ja, det er strejfisk også min hjernecelle. Ja, herr Clemmensen. Nu når de har set det omtalte genfærd, så må vi jo hellere tage dem med på stationen. Der plumper de nok så nydeligt i. For politiet har jo et vågent øje. Efter ham, Pils, efter ham! Og hvis han er genstridig, så lad ham smage knippen! Ha ha ha.
Jeg vil godt lige have lov at tage munden din snøbel, ja. Næh, goddag, grevinde. Hvordan har de vi så i dag, ja? Hvordan går det med dem i dag? Ganske udmærket, tak. Åh, det er godt at høre, godt at høre. Det er jo min. Det er min kjole og min peruk. Jamen, du Mille. Det er jo Lene, vores stuepige fra København. Er det genfærd? Ja, det er idioti! Så er det sgu da ikke så galt at møde et genfærd. Min svigermor ser sgu ikke nær så godt ud. Det er jo hotellets stuepige. Kan jeg så få disse håndjern af? Halsken, den har du også på. Den er væk. Der har vi jo typen. Ja, det er noget, der går tyde på. Hør frøken Genfærd. De har vel også et navn? Ja, ja. Jeg hedder Lene. Det lyder sgu helt menneskeligt. Pirt, Olsens datter, hun hedder da også Lene. Gør hun ikke, Pirt? Ja, det er godt, man ikke er helt konfus. Hvad angår tyven? Så står han her. Det hører sgu til sjældenhed, at en tyv bekender sig så hurtigt. Giv ham håndjernene på, og slip greven fri. Jeg bringer selv de skyldige i kasjot. Nej. Lige et øjeblik. Jeg skal lige snakke her et ord med greven. De må som sigte indhente min tilladelse, når de selv er anholdt. Så kunne være, at det var ved at være på tide, at jeg kunne få lov at tænke lidt på middagen. De har min tilladelse. Tak for. Jamen, så vil også ved at sige, at jeg skal trække mig tilbage. Jeg skal nemlig til Søgerund, skal jeg sige dem. Må jeg ønske dem en rigtig god fest. Et sølvbryllup er en milepæl i to menneskers sammenliv. Jamen, tak. Og så siger de politiet, at de ikke gør noget for borgeren. Den skal være noget under på. Det var en limousine, jeg skulle have. Ja, nu står jeg. Det er noget, den gælder med at spille med og sove. Jeg retter mig det igen. Står du nu og sover? Og så en der under retsmødet. Skal de skyes? Ej, men det skulle de spille med. Åh, de klager det ellers nok over. Jeg er død nok i forvejen. Ja, det var en limousine, jeg skulle have. Den tager jeg af i ruf. Så kommer der straks en mand på en trehjulet cykel. Nå, Greve. Rosenfærd er det borgerlige navn. Frans Rasmussen. Nej, nej. Som anholdt kan de da ikke stå generet greve. Og grevinde, Evelyn Petersen. Hvad pokker, Petersen? Er du i familie med denne dame? Ja, det kunne vel tænkes, der var andre i dette land, der hed Petersen. Jo, jo. Men Petersen, det er sgu da ikke et navn med en særlig fin klang. Nå, du hedder Petersen, det er jeg helt glemt. Så er det vist på tide, at vi kender kulør. Det har de sgu da lige gjort. Så tungere med er vi da heller ikke, at vi ikke ved, hvem tyven er. Ja, så vil jeg sige rigtig mange tak og farvel for denne gang. Og specielt så vil jeg sige tak til grevindens genfærd, for hun var noget søg. Et politiskilt? Det er sgu da endnu større forbrydelsen end at stjæle en skaldet halskæde. En skaldet halskæde? Vil de se mit politiskilt også? Jeg tror sgu, I er splitragende skøre alle sammen. Petersen, kig efter, du har dit. Jo, pok. Mit navn er Hugo Sander, og jeg er kriminalinspektør. Og dette er Louise Halberg, og til beroelse for portæen, er det altså min kone. Og rent tekniske årsager har vi beholdt hver vores efternavn. Og i over en måned har vi været på jagt efter dette par, som har stjålet et par meget spændende kronregialer på Rosenborg Slot. Hvad pokker, Pils? Skriv du ikke Kronborg Slot? Nå jo, det var jo der, hvor stranden røveren
over havet født. Er du så slet ikke filminstruktør? Nej, det er jeg ikke. Men jeg har en ven, der er inde i København, og han skal anbefale dem på det varmeste. Men nu kan de godt tage deres tøjer igen, de spiller deres rolle med glans. Hey, jeg har det ellers lige så behageligt i det her. Jeg har slet ikke lyst til det. Det må jeg nok kende. Ej, han sagde, jeg havde taget lang. Helt ærligt, nu find dig det her. Du må kunne klage til ombudsmanden eller dronningen. Ja, dronningen skal det ikke klage til. Fortæl, smykkerne tilhører hende. Vi er færdige. Jamen, jeg tror, vi kunne være i fred på dette elendige hotel. Men jeg tog fejl. Elendige hotel? Det er da forfærdeligt. Vi har da ligget på maven for grævens. Ja, vi har været i hælene, bøjer, hele tiden. Skal vi tage sønderne med i kashoppen? Det behøver du ikke. For det er ikke nødvendigt, for vi skulle nødigt have de stak af for os. Stak af? For mig er Pilsen. Ja, Pilsen. Det var sgu et teknisk uheld. Vi tabte et par stykker ude på Østerbak, men så lige måtte på en tur på skadestuen. Skal vi se at komme afsted? Folk og fornødende har det ordentligt derude. Pick up! Det er jo forfærdeligt, at jeg har huset sådan et par skurke på mit agtværdige hotel. Folk tør jo aldrig komme og bo her mere. Pære, det er baghotellet. Så glemt, de taler om Carl. Stod han nu og snak så igen? Ja, det kan de tro. De kan få værelse nummer 7. Der har nemlig boet den vaske, ægte, forfalske greve. Var det noget? Jamen, så reserverer jeg det. Bare vel. Hvem var det? Det var en direktør for et landcirkus. Nej, nu kan jeg ikke tage mere. Carl, hørte du det? Han sagde, jeg havde taget lang. Og jeg må til København straks. Ja, ham findeste. Eller slået fra at have kriminalmanden. Han ville jo lægge et godt ord ind for mig. Her med disse sammen. Det kan de da ikke. Carl, vil du ikke med? Jeg tror faktisk, jeg elsker dig. Og det skal jeg lade mig byde. Altså, jeg kan lige så godt sige det, fru Kras. Hvis deres hotel ikke stiger et par streger, så skal du ikke forvente at se Carl og mig tilbage her, når jeg bliver filmdiva. Goodbye! Vi stiler højere! Det er jo helt vildt forfærdeligt. Nu er der jo kun mig og kokkebien tilbage. Vi kan da umuligt klare alt sammen alene. Jamen, hvad er det for et spektakel? Nu kan jeg spille med hver nok. Nu røg den gamle lortekomfur i luften. Nu er den, der er skrevet. Det er sikkert og vist. Så må de sgu købe noget det der transportable. Er skrevet. Farvel og tak. Nej. Nu lukker jeg hotellet. Vi
sang på scenen står. Så lad lige at hygge os med de sidste 3-4 måneder. Og jeg håber, I har hygget jer lige så meget, som vi har gjort. Er jeg kommet? Okay. Så vil jeg gerne præsentere jer alle de skønne lille tanter. Vi starter med Elfriede Krass. Hun har spillet af Louise Knudsen. Så er der Lene og Karl. Det er Rasmus Hovald og Liv Ries. Så har vi Sofie. Hun er spiller af Natalie Albrechtsen. Peter og Irmelin Rosenfjær. Det er Jonas Kærsgaard og Rikke Nielsen. Kibald Klemmensen og Louise er spillet af Ivan Mortensen og Dorte Kutland. Gårder er Mads Lilleøje, det er Knudsen. Betjent Knibbel og Betjent Petersen, det er Christian Jensen og Michelle Nielsen. Og så er der, så har vi også en skøn pige i kukkassen. Hun hedder Erika Hansen. Og så har vi Dorte, vores skønne instruktør. Vi håber, vi ser alle sammen igen i 25.